i 1874 af en englænder, og det blev brugt til at stoppe hoste, men man fandt så ud af, at man blev alt for afhængig af stoffet, og det blev for farligt, så det blev kun brugt i sådan få medicinske sammenhænge. Og det er i familie med opium, men det er så stærkere end opium. Og den kemiske formel for heroin er C21H23N05. Og det udvindes af opiumsvalmuen, og det er fra saften fra valmuens kapsler, som indeholder ca. 10% morfin, som kan udvindes fra opiumsaften. Ved tilsætning af eddikesyre omdannes morfin til heroin, og den kemiske betegnelse for heroin er diacetylmorfin. Og hvordan heroin fremstilles, det gør det på laboratorier i Burma, Laos og Thailand, og Pakistan, Afghanistan og Iran. Og så fremstilles det af flere etapper, hvor at først kommer det fra valmuesaft så bliver det til råopium, og fra råopium bliver det til morfin, og fra morfin bliver det så til heroin. Hvis man så ridser, de ridser i opiumsvalmuens frøkapsler, så siver der noget mælket saft ud, og saften bliver så brunlig og kaldes for opium. Og opiumsvalmuer dyrkes også mange steder i Danmark. Blandt andet i Danmark. Morfin er et af indholdsstofferne, og et dannelsesprojekt heraf er heroin. Og så er der så forskellige former for heroin. Der er rygeheroin, det er det brunlige og grove pulver, som har et lavt smeltepunkt, og så varmer man det op på noget sølvpapir, indtil det smelter, hvorefter det bliver inhaleret, f.eks. med et lille rør, man kan lave med sølvpapir. Og så hvid heroin, det kan ikke ryges, og den fordamper ikke op opvarmning, men forkulder i stedet for. Så er der stikheroin, og det stikkes ind i kroppen som hvidt pulver, og så tager man en ske og putter noget citronsaft på, og heroin hen på skeen, hvor man opvarmer blandingen og kommer ned i en kanyle og sprøjter det ind i armen. Og det er mest effektivt, fordi man får det ellers også kick. Og det heroin, man sniffer, der kicket var kun i 3-4 minutter. Nervesystemet. Det motoriske system styrer kroppens bevægelser. Det bliver sendt impulser ud til nerverne, som sidder i musklerne. Det medfører, at kroppen kan bevæge sig. Når der bliver indtaget heroin, bliver det centrale nervesystem hæmmet, hvilket medfører, at det tager længere tid for nerverne at opfange impulserne, som bliver sendt fra nervesystemet. Dette gør, at bevægelsesevnen og reaktionen bliver svækket, i det heroin hæmmer kroppen og hjernen. Ja, og som sagt så bedøver heroin hele centralnervesystemet, og det medfører så en mindre lammelse i kroppen og hjernen, og derfor kan det være dødeligt at tage heroin, eftersom det påvirker centre i hjernen, som områder, der kontrollerer åndedræt og regelmæssig hjertefunktion. Derfor vil en overdosis typisk medføre hjertestop eller iltmangel, da den påvirkede ikke er i stand til at kontrollere disse funktioner. Heroin består blandt andet af opium. Når dette stof bliver indtaget, så ryger det ned til GAB, hvilket er minus, og opider. Der er også minus, hvilket giver den effekt til at hæmme det negative, og derved gøre det positivt. Derfor kommer der positive reaktioner ind i belønningssystemet. Ja, og når man kigger på abstinenssymptomerne, så kan kulderystelser, svedture, muskelsmerter, kvalme og søvnbesvær og noget mere være ubehagelige, men det er ikke rent fysisk farligt, eller det er ikke farligt rent fysisk, hedder det. De er udtryk for fysisk afhængighed,
Okay, som alle andre opioider er heroin stærkt vanedannende. Det giver en hurtig og kraftig eufori, og efter kort tids brug medfører det kraftige abstinenssymptomer, hvis tilførelsen ophører. Efter længere tids anvendelse vil den euforiske effekt blive mindre, og hovedårsagen til et eventuelt ønske om fortsat brug af heroin er, at man vil undgå disse kraftige abstinenser. Psyken vender sig også til heroin. Det er en barsk oplevelse at komme ud af rosen, når problemerne melder sig sammen med det fysiske ubehag. Længslen efter den lykkelige ligegyldighed er en stærk drivkraft til at tage stoffet igen. Afhængighed kan vare år, måske hele livet. Det vil sige, at hver gang du bliver Heroin det kan indtages på flere forskellige måder, hvilket så også bestemmer, hvor lang tid rusen den opleves. En af de måder er ved injektion, altså ved at man sprøjter heroinen ind i blodårerne, og det er så den hurtigste og mest intense oplevelse af de her forskellige måder, man kan indtage heroin på. Ved en injektion fremkommer rusen så allerede efter få sekunder, da det kommer ind i blodårerne og kommer i kontakt med blodet direkte. Og det er så blevet beskrevet som en meget intens oplevelse, at man har den følelse af velvære og ligegyldighed, og egentlig at svæve på en sky, hvor man slipper for alle hverdagens problemer. Det er en slags lykkefølelse, og som også, men som så også giver smerte og angst, eller som gør, at smerte og angst forsvinder, når man indtager det her. Men det var så kun de her par timer, og efter påvirkelsen opstår så de her abstinenser, som vi snakkede om. Og det her, det er så med til, at folk de bliver afhængige af stoffet. Heroin den nedbrydes ved, at det kommer ned i maven. Og det nedbrydes så til inaktive stoffer, som derefter udskilles i ens tis. Og nogle af de fysiske virkninger for kroppen, når man indtager heroin, er, at først skal kroppen omdanne det til morfin, og noget, der hedder 6-acetylmorfin, og det er så det, der er de virksomme stoffer. Og stoffet går ind og påvirker de såkaldte opioidreceptorer i hjernen, og det er ligesom, at hjernens celler kommunikerer med hinanden ved, at nervecellerne udsender, genoptager eller omdanner de forskellige signalstoffer. Og det er så nogle af de ting, som som heroin kan gå ind og påvirke kroppen. Men opioider i sig selv giver ikke nogen fysiske skader. Men problemet opstår måske, hvis det er, at heroin er blevet forurenet af nogle andre stoffer, eller hvis det er, at man ikke kontrollerer mængden af, hvor meget du indtager. Og de fleste dødsfald af heroin sker af vejrtrækningsstop. På grund af overdosis af heroin går ind og påvirker den del af hjernen, som styrer vejrtrækningen. Og det er sådan, du dør.